sker der? Mustafa hopper ud ind i målet. Mustafa kommer ind i målet, så løber Mads oversættelse. Først er du ind i målet. Først når han kommer ind i målet, ikke også? Og jeg siger 3, 2, 1, kør. Hold din telefon. Ja, det er sjovt. Og hvis I rammer kejlerne, så er der andet, så får jeg 5 minutter straf, ikke? Det er de andre, der slår. Undtaget Kjærmen, den kejl på hjertet. Er I klar? 3, 2, 1, kør! Nej, du drej for helvede. Nej! Hallo, drej for helvede. Stor sving. Den er den vej. Drej. Den vej. Kæft, det går langsomt, det der muse. Ej, det er godt. Nej, nej! Hvor er det optaget, det der? Nej, nu for helvede. Det går alt for langsomt, det der muse. Og vi skal ikke ramme i den der. Du skal have meget mere hurtigt. Det gør ikke så godt for dig. Det går ikke så godt, det der. Nej. Jeg skal lige dreje. Sådan der. Klar, det går hurtigt der. Åh, det er flækket. Hvad? Hvorhenne? Nej, nu for helvede. Hvad nu? Gør det, kør. Nej. Nej. Nu vil sige, ikke dreje så skarpt. Jeg kan ikke dreje hurtigt. Den er vej. Hold kæft, det gik af helvede.